Jo. Der var en, der holdt en Vega-billet op lige før. Er der nogen af jer, der har købt billetter til Vega? Jo. Vi er fucking udsolgt. Vi er fucking udsolgt store Vega. Hvad sker der? Jo. Jeg har bare et sidste spørgsmål. Er I klar på det? Hvor min ben hen? Ja. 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 Sælger, jeg har været så langt ned nu, jeg gik ud og kom igen som en. Jeg har taget så meget tid, kæk. Men jeg har sat så mange mål som elkær. Der har sat så mange ting på min. Så mange nye ansigter kunne ikke. Hun kunne ikke se mig, nu jeg selv blind. Ingen lukkede dør, sig mig. Sig mig vel, drøn. Jeg midt i din verden, men ikke i centrum. Så mange fjolser herinde, jeg blev selv dum. Nu er det lige så rosaler, som der bliver. Nu er det lige så rosaler, som der bliver delt ud. Man trænger ind i dit hoved, ligesom et dæmpbrud. Disse trupperne større, man har ikke set Gud. Og jeg tabte min nøgler, så jeg bliver sent ud. Jeg kommer. Ej, hvor er min ben hen? Du kommer sent, ja. Ej, hvor er min ben hen? Man siger, at du kan. Bare ti til. Min bejde må snå, det må ikke. Jeg tager så min kone, du skal bare sige til. Det er mester med råd, ikke lad være givet. Siger det mig, der vil råd. Man synger en sang, så der. Det er helt lige meget, hvad de bringer til bord. Min mavekæk. Jo, du har så mange tanker, de ikke bruger. Jeg bar mig selv, kæk. Du sang min sang, og nå. Nu spiller alt det som. Jeg kommer. Lad mig høre alle sammen. Jeg kommer sent, ja. Ej, hvor er min ben hen? Man siger, at du kan. Yo. Ej, sig mig, hvor er min ben hen? Jeg kommer sent, ja. Ej, sig mig, hvor er min ben hen? Ej, hvor er min ben hen? Køfest, du. Tusind tak, fordi jeg måtte spille fra jer. Af hjertet tak. Alle, der sang med. Ja, derovre. I var fucking varme. Alle sammen herovre, Brormand. Jeg elsker dig. Tusind tak. Tusind tak. Vas, mine damer her. Lav noget larm. Kø. I ser skønne ud. Vi skal lige have rækket lidt til, og så vender vi tilbage. Vi ses!